Det næste forsøg, vi skal lave her, det er, at vi skal kigge på Newtons anden lov. Og det gør vi med den her. Det er en luftpodbane. Og så herover, der har vi det, der hedder en smart pulley, som kan måle hastighed. Vi har et lod nede i bunden. Snor, der går op over den her trist. Igennem her. Og hele vejen over til vores vogn. Her. Det, der sker, det er, hvis vi har tændt på vores blæser. Så er der stort set ingen friktion på banen. Så hvis jeg slipper den her, så glider den frem hertil. Så er det start. Så Newton siger, at kraft er lige med masse gange acceleration. Hvis vi kender massen på den her, på lodet, vi kender tyngdeaccelerationen, så hvis vi ganger massen lodet med tyngdeaccelerationen, så finder vi den kraft, der bliver trukket nedad på lodet fra jordens tyngdekraft. Det er den samme kraft, som via snoren trækker vognen henad. Så kan vi igen bruge Newtons anden lov. Den siger jo, at kraft lige masse gange acceleration. Nu kender vi kraften. Vi kender kraften, der påvirker den her. Den kommer derfra. Den her, den har en tyngdekraft nedad. Den bliver, der er en modsatrettet normal kraft fra banen op på vognen. Så når vi slipper den der, så vil der være en kraft fremad. Lige nu er der også en kraft fremad. Lige nu hænger lodet frit. Så der er en kraft, der trækker den her fremad. Og lige nu er der en friktion, som holder vognen fast ved at give en kraft den modsatte vej. Så hvis jeg kender kraften, og den kan jeg jo regne ud, som jeg viste lige, eller fortalte lige før. Vi kender kraften. Massen, det er jo så den totale masse. Massen, hvis vi skal finde ud af den acceleration, der kommer her, så skal vi bruge den totale masse, det vil sige massen af vognen og lodet til sammen. Og hvis vi kender massen af vognen og lod. Vi kender kraften fra tyngdekraften ned på lodet. Så er det sidste, vi mangler, det er accelerationen. Accelerationen, den kan vi måle ved at få hastighed herfra. Og så på computeren kan vi beregne accelerationen, eller måle accelerationen. Så vi prøver med forskellige vægte, både på lodet og på systemet, og prøver at se, om vi kan få en tallene til at passe med Newtons anden lov. Så jeg skal kende vægten af vognen, så jeg tager lige for at tage den af. Jeg har en vægt herovre. Vejer den, og vognen den vejer 183,2 gram. Så vognen vejer 183,2 gram. Lodet vejer 10 gram. Så det vil sige, at den samlede masse, der skal sættes i bevægelse, det er 193 gram. Og kraften kommer fra tyngdekraften på de 10 gram. Så på computeren, der starter en blæser. Så starter jeg en opsamling herpå. Så kan vi. Ja, her kan vi så finde accelerationen ved at tage det stykke her. Vi kan se, at hastigheden den stiger lineært. Så det øverste felt heroppe, den viser afstand som funktion af tid. Den nedenunder viser hastighed som funktion af tid. Og den nederste viser acceleration som funktion af tid. Så man kunne i princippet bare prøve at aflæse den her. Den er bare ikke så nem at aflæse. Vi får nogle lidt mere præcise tal, hvis vi tager hastighedsgrafen her og tager hældningen af det lineære stykke. Så tager og markerer det lineære stykke, det går cirka derfra og dertil. Og så laver jeg en lineær regression på det. Og
så kan jeg se, at i den første, der har jeg en hældning på 0,53 meter per sekund per sekund, så jeg har en acceleration på 0,53 meter per sekund i anden. Så prøver vi samme forsøg en gang til, bare med mere vægt på. Så i stedet for at have 10 gram, så har vi 20 gram. Laver en ketchup, så tager den her. Så laver vi en opsamling. Og så har vi fået et nyt sæt. Det vi kan se, det er, at vi kan se, at den her stejler den her gang. Hældningen på hastighedsgrafen her er stejler. Den her gang siger den. Så er det lidt forkert område. Så markerer det stykke her. Den er lineært stykke. Lineær variation. På 0,9698. Så med 20 gram på lodet. Og en samlet totalvægt på ca. 203 gram. Der får jeg så en acceleration på 0,9698 meter per sekund. Nu prøver vi så samtidig at øge massen på vognen. Så jeg har to 50 grams lodder. Så vi gør den lige 100 gram tungere. Jeg har endnu en måling med 20 gram blad. Der. Optager en ny serie, målserie. Og igen, vi kan se, at nu er grafen så blevet lidt flad igen, fordi at vognen er tungere. Så markerer linjestykket. Det går dertil. Og så får en acceleration på 0,6726 meter per sekund i anden. Den sidste måling vi laver, det er at vi sætter endnu mere vægt på vognen. Så 100 gram mere på. Så er vi klar til den sidste målserie. Og så måler jeg en ny lineær regression.
som hedder 0,5228 meter per sekund i anden for accelerationen på den sidste måling her. Yes, det er det.